Vi starter med en afgrænsning i forhold til vores studieprodukt. Vi tager udgangspunkt i en velfungerende 4. klasse, som har opnået kompetencemålene, nævnt i forenklede fælles mål fra 2. klasse. De specifikke læringsmål, vi satser på, at eleverne skal kunne eller prøve at kunne, er rulle salto, håndstand eller kraft eller kraft, relevant teori hertil og den begyndende modtagning i forbindelse med springene. Læreprocesserne, vi kigger på, det er primært læring i, spring og modtagning. Løbende er der også læring om teorien om tyngdepunkt og rotation. Det er også læring gennem i forbindelse med samarbejde i grupper, øvelser og begyndende modtagning. Og undervejs i denne screencast vil vi begrunde for disse valg. Vi har valgt at tage udgangspunkt i Illeris læringstrekant, som man kan finde blandt andet i bogen Redskabsgymnastik, som vi har. Han har 3 dimensioner: indhold, drivkraft og samspil. I forbindelse med indhold har vi fokus på de nævnte læringsmål og færdigheder, men også teori. Drivkraft, som også indeholder motivation, kan man tage fokus på mestringsforventningerne og hvad der sker i forbindelse med den motivation, hvis det fungerer for en, og hvis det ikke fungerer for en. Differentiering kan også påvirke den motivation og drivkraft. Og det skal du så bygge videre på. Prøv. Vi snakker om at slå væk. Vi skal lige give den 2 sekunder fra vi siger stop, fordi så kan vi netop klippe i den, hvis det er. Da jeg trykkede optag, så forsvandt vinduet, hvor man kan se. Skal vi ikke sige det igen? Så i drivkraften har vi vægt på Vygotsky og zonen for nær udvikling, som hører under differentiering. Det er rummet imellem, hvad eleven kan, og hvad eleven kan med støtte fra en erfaren udøver. I tilfældet redskabsgymnastik er det at kunne foretage en salto med afsætsbræt, eller foretage en salto uden afsætsbræt. Meget kort. Husk, nu skal vi stå ned der indtil. Ja. Eller den kan selvfølgelig godt skiftes, hvis du ved. Er det stadigvæk dig? Nej, det er det, jeg har med Vygotsky. Var det det? Ja. Det var meget længere før. Okay, men det gør ikke noget. Det er fint, vi har. Ja, vi tog lige 2 minutter, det troede jeg ikke engang. Og husk, at den skal blive indtil at gøre sådan her. Ja. Det vil sige, at vi har trekanten på nu. Der er stadigvæk trekanten på. Tjek. Ja, den skal pege op mod dig. Jeg skal ikke snakke ind i det. Du skal sætte det over. Og så skal jeg vide, hvornår jeg må sige noget. Ja, den tæller 3, 2, 1. Okay. Ja, det er det, jeg skal bare... Kom nu frem med det skide vindue. Som nævnt tidligere benytter vi læringsprocesserne i, om og gennem. Og hvis vi fortsætter med Illeris' 3 dimensioner ved læring, er vi nu nået til samspilsdimensionen. Her anvender vi Etienne Wingers praksisfællesskaber. Vi benytter læring i bevægelse, når eleverne i grupper eksperimenterer og øver sig i teknikker i redskabsgymnastik. Her skabes fælles ansvar for gruppen og fælles virksomhed. Eleverne arbejder sammen i grupper om et mål både for gruppen og den enkelte elev. I forenklede fællesmål efter 5. klasse ses det i redskabsaktiviteter fase 1 og 2. Vi benytter læring om bevægelse, når vi i undervisningen benytter og taler om faglige begreber som skumplint og teori om tyngdepunkt og rotation. Her skabes en fælles diskurs og et fælles repertoire. I forenklede fællesmål efter 5. klasse ses det i samarbejde og ansvar fase 2 samt ordkendskab. Vi benytter læring gennem bevægelse, når eleverne arbejder og øver sig i grupperne, f.eks. i rollefordeling i øvelser som springer, modtager, observatør og fotograf. Her skabes accept af forskellighed gruppens medlemmer imellem og
gensidig engagement. I forenklet fællesmål efter 5. ses det i redskabsaktiviteter fase 3, samarbejde og ansvar fase 2 og 3. Undervisningsplanen forløber over 4 undervisningsgange. I første undervisning har vi fokus på kropsbasis, kropsspænding og afspænding, samt introduktion til modtagelse. Opvarmning og koordinationsøvelser, gruppe- og tillidsøvelser, udstræk med anatomi i plenum, samt evalueringsskema kan næsten. Mere om evalueringsskemaet senere. Den første undervisningsgang benytter vi til at skabe en fælles forforståelse og tillid. Med Vingers praksisfællesskaber arbejder vi både med gensidig engagement, fælles repertoire og fælles virksomhed. I anden undervisningsgang har vi fokus på høj rulle og salto samt modtagning som stationstræning. Fokus er på differentiering samt at alle elever er aktive. Opvarmning med diverse ruller, stationer, udstræk med evaluering i plenum. I tredje undervisning har vi fokus på håndstand og kraftspring samt modtagning som stationstræning. Med fokus på differentiering samt at alle elever er aktive. Opvarmning, gruppe- og tillidsøvelser, teori og modtagning samt stationer, udstræk med evaluering i plenum. I fjerde undervisning har vi fokus på opsamling som stationstræning, med fokus på differentiering samt at alle elever er aktive, opvarmning og koordinationsøvelser, stationstræning sikrer stationer med fokus på modtagning. Her i fjerde og sidste undervisning filmer vi både salto- og kraftspringstationerne, så eleverne kan benytte filmklippet til portføljen. Eleverne ender altså ud med et produkt, hvor fælles virksomhed og læring i bevægelse er i fokus. Vi slutter af med udstræk. Efterfølgende evaluering kan næsten i tværfagligt samarbejde med dansk. Undervisning 2 og 3 benytter sig af teorien om transfer, hvor der er en positiv transfer mellem rulle og salto i undervisning 2, og positiv transfer mellem håndstand og kraftspring i undervisning 3. Undervisning 4 arbejder med begge teknikker, som der umiddelbart er en negativ transfer mellem, men vi håber på, at teknikkerne er automatiseret nok til, at den teoretiske negative transfer ikke påvirker blandingen af distrakte og sammenlukkede positioner, hvorfor vi i undervisningen ser efter tegn på, om denne automatisering er til stede. I forbindelse med evalueringen arbejder vi med kan næsten, som kan findes på adressen herunder. Det er på evalueringsværktøjer på Undervisningsministeriet. Den fungerer ved samtale mellem elev og lærer eller samtale mellem elev og elev, hvor de i det her undervisningsforløb vil have rulle som 1, salto som 2, håndstand som 3 og kraftspring som 4, som de placerer i den tredobbelte cirkel, alt efter hvor de føler deres kundskaber er henne. De sammenholder så den første udfyldning efter anden undervisningsgang med den sidste udfyldning efter fjerde undervisningsgang. Når vi kommer til den tværfaglige evaluering, har de arbejdet med nogle ord til et fælles repertoire, og der har vi givet et udkast her på, hvilke ord man eventuelt kunne arbejde med. Vi går nu over i punkt D i studieproduktet. I det første klip forsøger jeg at udføre en håndstand, som er en af de vigtigste dele af elementmetoden for mit forløb i redskabsgymnastik og det strakte overslag. Mit læringsmål er altså det strakte overslag. Læringsprocessen gennem forløbet har overvejende været læring i bevægelse, men da jeg har arbejdet med min psyke, er der også læring gennem bevægelse. Evalueringsform, her har jeg brugt video og verbal kommunikation. Det er ikke i fuld skærm. Håndstanden indgår i min tilvændingsfase, hvor jeg arbejder meget med psyken, med det at have hovedet ned og fødderne op, samt at have vægt på armene.
Min psykiske udfordring stammer sandsynligvis fra et fald på en trappe for snart 5 år siden, hvor jeg faldt med hovedet først. I min udførelse ses en manglende kropsspænding omkring core. Det medfører en lille rotation i hoften om den vertikale akse. Fremadrettet kan jeg arbejde med at gå fra at få hjælp i form af den psykiske modtagning til selv at kunne udføre øvelsen sikkert uden modtagning. Det kan gøres ved at udføre øvelsen hyppigt og med mange gentagelser til øvelsen er automatiseret. Her har jeg så et strakt knæled, men stadig et bøj i hoften og nu også en lille krumning i ryggen. Herfra skal jeg arbejde med at finde en kropsspænding, jeg har i håndstand. Rettelse. Det næste klip, vi ser her, viser et forsøg på at udføre et strakt overslag. Med denne opstilling af redskaberne er der ikke behov for en psykisk modtagning, da redskaberne i sig selv udøver den psykiske modtagning ved den hævede landingsflade. Der kan argumenteres for, at fysisk modtagning ville kunne hjælpe mig til at nå længere samlet set, men vi har i gruppen vurderet, at det fysiske og psykiske skulle følges ad i min læreproces. I dette klip har jeg et bøj i hoften og knæet. Det er det, der skal arbejdes med først. Her har jeg så et strakt knæled, men stadig et bøj i hoften, og nu også en lille krumning i ryggen. Herfra skal jeg arbejde med at finde den kropsspænding, jeg har i håndstanden. I dette klip har jeg nu en strakt ryg, men når endnu ikke at strække helt ud i hoften, inden jeg lander på ryggen. Jeg skal altså endnu. Her i sidste klip formår jeg at komme op med strakt hofte fra lodret og holder spændingen helt strakt til lige før landingen. Det jeg kan arbejde med herfra er at gøre tilløbet og svævefasen længere. Samtidig med det skal der selvfølgelig også arbejdes med landing, hvor den fysiske modtagning formentlig vil være nødvendig i starten. Mit læringsmål var en sammenrullet salto, og det er noget, der stadigvæk kan arbejdes på. Jeg startede med regression til rulle, fordi min hovedplacering er forkert, og er kommet frem til, at jeg skal arbejde med at have mere energi i mit afsæt, således at jeg har tid til den rotation, der skal foregå. Jeg er nået frem til en god sammenrullet krop, men mangler stadigvæk energien. Alle de spring, vi har været igennem, har jeg på et tidspunkt udført, men nu mange år og skader efter har jeg valgt, at mit færdighedsmæssige læringsmål skal være det lave overslag. I nogle tilfælde også kaldet hovedspring. Jeg vil derfor se på min udvikling med at kunne udføre det lave overslag igen, så det igen er automatiseret. På grund af min baggrund i springgymnastik har min læreproces haft fokus på læring i redskabsgymnastikken med video som den løbende evaluering om min udvikling er, som den skal være. Jeg vil her gennemgå nogle af de videoer og så et par stillbilleder derfra. Min gruppe har hjulpet mig med, at Lennart har filmet en hel masse af det her, og Joy har ydet psykisk modtagning, som man kan se på videoerne, med at holde saltoplinten stabil, så jeg ikke bliver meget utryg under min spring. Min teori er hentet fra Henrik Thorsted Jørgensen materialerne og vores anatomibog, og Jørgen Kelders 4 funktionelle grundelementer. På den første video ser vi udgangspunktet, for jeg igen springer lavt overslag. Kippet sker for sent, så jeg falder ned. Ikke særlig hensigtsmæssigt. Og man kan se her ud fra den gule streg, at kippet det sker alt for sent efter lodret, markeret med den gule streg som sagt. Vægtforskydningen i hovedstandspositionen bliver for stor, så springen næsten ender med at blive en rulle. Senere i min udvikling prøver jeg selvfølgelig igen, og i dette tilfælde går det nogenlunde, men armene de udstrækkes ikke helt op i sidste del af svævefasen, og derfor så mindskes energimomentet, og en overrotation sker, som man kan se. Og her på stillbilledet kan man se, at mine arme de søger ud til siden, i stedet for at blive op i position over hovedet. Nu er vi så nået til sidste del, hvor jeg synes, at det er OK spring, og jeg får alle elementerne med, og et spændt svej det holdes. Kippet er måske en smule for kraftig, hvorved den sidste svævefase bliver kort, og bevægelsesmængden fra tilløbet medfører en overrotation. Hvis der skulle arbejdes videre med springene, så kunne man vælge enten at få et senere kip med en længere svævefase, eller også kunne man bruge den nuværende resultat til måske at få en bendeling bagefter til mølle eller rabarflik, eller måske en lang indspringsalto for at sætte yderligere spring på, hvis man ligesom taler om omstillingsevnen, som i redskabsgymnastikbogen side 34. Litteraturliste. Det meste har vi kommenteret løbende på grund af tidsmangel, ses resten kommenteret her.
Litteraturliste, det meste